Jeg bare kører nu, kører optaget. Og så hvis du trækker til siderne, så kan du dreje. Det har jeg opdaget. Ja, jeg skal lige passe på, at han ikke ryger ned. Man kommer lidt hurtigere i gang, hvis man så læner sig lidt mere frem, men det skal du passe på med.